Hej, og velkommen til den her video. Jeg er i dag taget ud i Rebild Bakker. Har rigtig smukt på den her tid af året, omkring august-september, hvor alt lyngene er sprunget ud. Jeg er gået op på toppen af en bakke, hvor jeg sidder helt for mig selv og har udsigt over det her smukke landskab. Så kom med, når vi i dag tager rundt i Rebild Bakker. Kom fra Rebild Bakker, og vi går ned til det, der hedder Gravlev Sø, tror jeg det hedder. Det kræver lige lidt at gå ned ad stien, men altså, sindssygt flot, og farverne er helt vilde. Jeg synes selv, I skal se det.